Filosofien bag Kaheto er, at vi rigtig gerne vil forkæle vores kunder og deres bolig. Det er både i forhold til de varer, vi sælger, men bestemt også i forhold til den service, vi yder. Kaheto er en sammentrækning af vores navne, Camilla og Helle Tuborg. Og vi synes faktisk selv, at det er et godt udtryk for, at vi rigtig gerne vil være en personlig webshop. Det var meget naturligt for os, at det var en webshop, vi skulle starte, da vi begge to handler rigtig meget på nettet. Jeg synes, det er en ekstremt afslappende måde at handle på, og så det er nemt og hurtigt og fleksibelt, og det synes jeg, det er vigtigt i en travl hverdag. Udfordringen ved en netbutik er, at det kan ofte være svært at gøre den personlig. I Kaheto der vil vi bare rigtig gerne være nærværende, og vi vil gerne give en personlig service. Det er vigtigt for os også, ikke, at vores kunder de føler, at der står rigtige mennesker bag forretningen. Når vi køber ind til Kaheto, så kigger vi først og fremmest på kvaliteten, og dernæst på designet og funktionaliteten. Det må godt være et produkt, som er smukt at se på, men som samtidig har en funktion og som kan holde i rigtig mange år frem. Vores hjemmeside kaheto.com er jo vores butiksvindue, og det er der, vi møder vores kunder. Og derfor går vi rigtig meget op i, at vores side skal afspejle, hvem vi er og hvad vi står for. Så det er vigtigt for os, at brugervenligheden er i top, at den er nem at navigere rundt på, og at man kan finde det, man leder efter. Men samtidig også, at vi har et rigtig lækkert design, så man også kan blive inspireret, og at man så også fornemmer den her rolige atmosfære, som vi har forsøgt at skabe. Vi bliver ofte spurgt, om ikke det er svært at arbejde sammen, mor og datter. Og det er faktisk et svært spørgsmål at svare på, fordi det er jo ikke noget, vi tænker over os to. Altså, det er bare den mest naturlige ting i verden for os at arbejde sammen. Og vi har det sjovt, vi griner og pjatter, og vi er glade hver dag, vi går på arbejde. Man kan så sige, at konsekvensen ved det er jo, at vores arbejdsliv og vores privatliv, det flyder rimelig meget sammen. Men det gør ikke noget, synes jeg. Det gør os rigtig glade, når vi kan se, at vores kunder de vender tilbage igen og igen. Det må jo betyde, at vi i hvert fald gør et eller andet rigtigt. Og det er vigtigt for os, fordi vi skulle gerne have Kaheto i rigtig mange år frem.